Formålet med det forsøg er at undersøge forskellige antiplanters evne til at forhindre nedfagning af æbler. For at påvise, at det er enzymer, som igangsætter reaktionen med ilt og plantefenoler, som kan ses ved at æblerne bliver brune, koger hele portionerne med revne æbler. Efter 5 minutter har æblet, der har ligget i luften, farve. Efter 5 minutter har æblet, der har været koldt vand, der fået farve. Æblerne fra det kogte vand heller ikke fået farve efter 5 minutter. Nu har det kogte vand, og det, der har ikke altid gjort noget, det bare har ligget i luften, ligget i en halv time. Som I kan se her, er den her blevet brunere. Den her, den har ikke sket noget med. Det kogte. Og her har den ændret en lille smule farve. Nu har vores delforsøg 1 ligget i en time i alt, og de har fået den her farve. Nu er der gået 1,5 time, og vores resultater er følgende. Dem, som har været i luften, der er 1,5, og de kogende, den er kl. 0, og den, som har været i plastevand, er 2. Efter de har ligget i glasset i 5 minutter, og nu har vi lagt dem ud på hele bordet. This is the end, you know. Lady, the plans we had went all wrong. We ain't nothing but a fight and shout and tears. We got to a point I can't stand. I've headed to the limit, I can't be your man. I ain't more than a minute away from walking. We can cry the pain away. We can find the need to stay. I slowly realize there's nothing on our side. Sogno all'orizzonte mancano le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando